Og jeg synes, at landskabet eller terrænet her i plantagen ude i Havnedal, det er et interessant område, fordi at det siden engang i 70'erne ikke har været græsset af får. Det vil sige, at den naturlige vegetation eller grundlaget for den vegetation, som kunne vokse her, har fået lov til at udfolde sig. Når man går rundt her, så ser man mange forskellige naturtyper. Man ser tørre lyngbakker, man ser fugtige og våde områder med en vegetation, som hele tiden, synes jeg, forandrer sig. Hvis man kigger på det omgivende landskab heroppe, så ser man, at det er meget ensartet grønt. Det er enten dyrket eller bare afgræsset. Altså nu vi snakker om biodiversitet, så kan man sige, at et område som det her, på grund af fordi det er så sammensat topografisk og så mange forskellige naturtyper, så kan man forvente, at det er et område med en høj biodiversitet. Det vil sige, at der er stor variation i plante- og insektarter og fuglearter, som lever her. Der har været forslag fremme flere omgange om lovgivning, som beskytter biodiversiteten. Og skal man gøre det, så er det meget vigtigt, at man har sådan nogle områder her, som repræsenterer den færøske natur i lavlandet, på skråningerne, i højfjeldet, i sammenhænge, ikke, langs med vandløb. Og sådan nogle områder har vi måske ikke så forfærdeligt mange af. Det her område, det er jo faktisk en plantage. Det er skovfredet efter skovfredningsloven, og en del af det ligger hen tilplantet med træer. Ikke? Men langt den største del, det ligger faktisk som, jeg vil ikke sige uberørt, men altså, det er næsten så uberørt, som vi kan få det her. Ikke? Og sådan et lavlandsområde som det her, ikke? Så går vi andre steder langs med Højdalsår for eksempel, og længere ude efter Sandor, så er alt jo dyrket op. Det er gravet igennem, og det er dyrket, og det bliver brugt til nogle bestemte formål. Ikke? Der er anlagt stier, så man kan gå rundt og nyde de forskellige udtryk, som naturen har her. De første træer, man plantede herude, de klarede ikke klimaet så godt. Man har prøvet forskellige provenienser af, og man har fundet frem til nogen, som trives særdeles godt herude. Det bliver nogle ualmindeligt flotte træer. Hele området her, det blev jo oprindeligt lagt ud til plantage. Og det ser man særligt her, den sydlige del af plantagen her, hvor vi ser, at det er primært at det Contorta, Føre og Sitkagran, som står her, og så er der også en del lærk. Det er simpelthen de træer, som klarer klimaet herude. Og hvis man kigger lidt rundt, så ser man, der er nogen, der ser lidt afpillede ud, og nogen, som ser, altså det er fuldvoksne, eller i hvert fald helt symmetriske, flotte træer, ikke? Og det er jo et udtryk fra, at de kommer forskellige steder fra. Der blev fremlagt et forslag til en biodiversitetslov for nogle år siden, som så ikke blev vedtaget. Det er sådan en anden historie. Men altså formålet med sådan en lov, det er jo netop, med den lov, det er at beskytte det naturlige dyreliv, det naturlige planteliv i landet. Fordi at man kan sige, sådan globalt set, så er den diversitet, altså den mangfoldighed af arter på alle niveauer, den er truet af menneskelig fremfærd. Ikke? Og hvis vi kigger her, altså det er jo kulturlandskab, som er præget af menneskelige aktiviteter hele vejen rundt. Og derfor synes jeg, det er godt, at vi har sådan nogle lommer indimellem, hvor kan man sige, tingene kan få lov at passe sig selv. Ikke? Tingene kan få lov at udvikle sig.